I år, der bliver det virkelig svært at vælge bøger, når der skal vælges gaver til under juletræet, for der er simpelthen kommet så mange gode bøger på Carlsen. Vi starter her med Kim Ace, som egentlig er musicalstjerne, men på et tidspunkt under corona-lockdown for 1,5 år siden, så satte han sig ned og tænkte, nu vil jeg skrive den bog, jeg altid gerne selv har ville læse, da jeg var dreng. Og det blev til denne her Gemini-forbandelsen om tis og trolddom, der handler om Rasmus og Sander. Man skal også ud i naturen, og det kan man komme med de her to herrer, Anders Kofod og Sebastian Klein. Det her er en bog til hele familien, som skal ud i naturen og opleve dyr og planter og alt, hvad der foregår derude. Det bliver kaldt en opskriftsbog, og det er simpelthen fordi, der er opskrifter på forskellige oplevelser, man kan have ude i naturen sammen med hele sin familie. Hvad kan gå galt, når familien Mønster tager på campingferie under en stor hedebølge i Danmark? Det kan det hele sådan set. Line Kyd Knudsen har skrevet bogserien om Naja Mønsters eventyr, og Naja Mønster, som rigtig mange børn kender fra YouTube, i øvrigt også hele hendes familie, er at finde de her bøger. Gode læsebøger. Nogle af jer kender måske allerede bogen Minimund, som er skrevet af Frida Brygmann og Thomas Korsgaard. Nu er de to tilbage med bogen her, Tykkegummidamen og andre historier, med 6 rigtig fine historier for børn. En af historierne i bogen her handler om den jul, hvor der kom ikke bare 1, men 2 julemænd på besøg juleaften. Og den kunne man jo for eksempel læse her i december med sin børn. Gandhi, Grundtvig og Otto Leisner. Hvad har de til fælles? De har det til fælles, at de er nogle af 100 verdens sejeste mennesker. Og dem har Jakob Riising samlet i sin bog her, hvor han fortæller historien om hver enkelt af dem, så man kan lære de 100 sejeste mennesker i verden at kende. Den er virkelig sjov. Der skal jo også være noget til det mindste. Og det kunne for eksempel være bogen her. Og den bliver jeg simpelthen nødt til at bladre i for at vise, hvad den kan. Fordi det her, det hedder en pegebog, og det er det sådan helt bogstaveligt talt. Fordi her skal barnet simpelthen selv sætte fingeren på de røde prikker i bogen, så man kan fuldende billedet. Og det er der meget spas i for børn i alle aldre. I rigtig mange danske byer, der er der en Villemosgade. Men er der overhovedet nogen, der ved, hvem Villemos egentlig var? Det gør altså Amdisen. Han fortæller i den her bog om 10 vilde fortællinger om nogle danskere, du måske har glemt Tordenskjold, Holger Danske og sådan noget. Kanon spændende og virkelig morsomme historie at læse. Julen handler jo også lidt om noget med Gud, og det gør bogen her også, fordi det her, det er barnets bibel, fortalt for børn. Og det er fortalt af Kim Fupz Aakeson, som mange børn og deres forældre kender og elsker for rigtig mange andre typer af historier. Det er en bog, der genfortæller alle de bedste historier fra Bibelen og med tegninger af sine kær. Det er en virkelig smuk gavebog, og det er også en bog, man faktisk godt vil læse for sine børn, fordi den er fuld af gode historier. Kæmpe store vulkaner og kæmpe store kometer og meteorsten fra det ydre rum og virus, der breder sig over hele verden, der er nok at være bange for. Men Lars Henrik Gaagaard, han fortæller her i den store katastrofebog om alle de her ting, man kan gå og være bange for, og måske når man har læst dem, så forstår man det lidt bedre, så er man ikke helt så bange for det mere. Og når du nu siger virus, så kan vi jo ikke komme udenom den frygtede virus, mandeinfluenza. Det får Sallys far simpelthen i bogen her, og det er noget værre skidt, kan vi godt sige med det samme. Sally, hun føler sig også lidt syg, men Sally, hun kommer i skole. Da hun kommer hjem igen, så ligger far på sofaen, og så er han altså ikke bare en lille smule syg, så har han simpelthen mandeinfluenza. Og hvis man nogensinde har prøvet at bo sammen med en mand, der har mandeinfluenza, så ved man godt, det er simpelthen ikke for børn. Men det er bogen her. Der findes simpelthen ikke noget hyggeligere, end at sidde og synge sammen som sådan en familie. Hvis man nu lige mangler inspiration til, hvad det er for nogle sange, man skal synge, så har Carlsen samlet 100 af de bedste sange til hele familien, man kan synge her i. Og det smarte er, at der både er akkorder og noder med, så tante Olga lige kan sætte sig hen til klaveret, eller onkel Claus lige kan tage bålgitaren og spille til, så er der underholdning til mange timer i denne her. Så er der serien om Hundemand. Hundemand, han er en mand, som de fleste børn, som har mødt ham, kender og elsker. Han er også en, som faktisk de selv kan få lov til at hygge sig med, fordi det her er faktisk rigtig god selvlæsning, når man lige selv som voksen måske ligger på sofaen og slår lidt mave efter alt marcipanen i juledagene. Der er rigtig mange bøger i den her serie. Der er rigtig mange timer på sofaen til mor og far, hvis den her serie kommer med hjem med børnene. Kender du nogen, der har slået en verdensrekord? Ja. Ja, tak. Den er ikke med i den her års udgave af Guinness World Records, men det er den muligvis næste år, fordi mit sidekick Mikkel og jeg, som laver en podcast, der hedder Vilde Rekorder, vi har faktisk slået en rekord i år, som vi har fået godkendt af Guinness.
I den her bog, der kan I læse om alle de vanvittige rekorder, der er lavet over hele verden, hvor folk hopper længst og løber længst og spiser mærkelige ting og sådan noget. Det er simpelthen så sjovt at læse, og der er fantastiske billeder i. Så der er nok at vælge imellem? Der er faktisk 13 gode forslag til, hvad der skal ligge under juletræet her. Så rigtig glædelig jul.